Løjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der Forsing, eller det er så mig, som er der Korki lige nu i spillet League of Legends. Og nu har jeg ikke haft rigtig mulighed for at uploade noget her de sidste 2 dage. Og så tænkte jeg så, at torsdag her, der skulle I, i hvert fald have lidt godt fra mig. Det er jo det, at... Prøv at se, hvor de løber. Det er ikke. De er 3, vi er 2. Fedt. Pis. Ej, pis. Jeg går op i det her. Jeg har faktisk et afsnit snart klar fra min let's play af. Og den vil jeg prøve at få op her nok. Det bliver nok senere på dagen. Jeg skal lige have fundet ud af, hvordan jeg renderer det ordentligt. Fordi som jeg skrev på min Facebook, så har jeg haft lidt tekniske problemer. Nærmere kan jeg sådan set ikke komme ind på det. Ej, nu ser vi ud til at tabe. Ej, hvor nederen. Så bliver jeg faktisk ved med at køre faktisk hovedsageligt Minecraft. I det jeg ikke rigtig får optaget noget LOL i PT. Nu der optager jeg faktisk kun bare lige, fordi jeg havde Fraps Open, og jeg sidder og spiller LOL. Men ellers... er der også lidt nyt omkring livestream, jeg vil holde. Der var en, det hed, jeg venter lidt endnu, fordi jeg ved, der er nogle stykker, der holder noget livestream her i den her weekend. Og jeg er stadigvæk også lidt, faktisk lidt bumpet efter min tur til Odense i sidste weekend med livestream. Så det var nok fedt nok lige at holde en lille pause. Men i min livestream i hvert fald, der vil der blive, der vil jeg udtrække en heldig vinder af en fedt mand dværg. T-shirt, som Brian from Denmark han hoster i sin t-shirt shop. Så det håber jeg på, at I vil være glade for at vinde sådan en. Ej, pis. Ej, hvor vi får på munden lige nu. Sådan der. Så kom her. Au. Ej, jeg har ikke noget... nogle bomber. Følger de hele. Bum. Killstil. Hvad er det ellers at sige? Jeg regner med, at i min livestream... sidder bare her, bliver helt atoget. Men jeg regner med, at i min livestream, at det vil hovedsageligt handle om Minecraft. Jeg ved ikke lige... hvordan og hvorledes det skal forløbe, altså om jeg skal sidde på nogle server, eller om jeg bare skal sidde på en creative map, eller en survival map, det får jeg at se i hvert fald. Ellers så er I mere end velkommen til at komme med nogle forslag til, hvad vi kan lave. Det er ikke lige det bedste internet, jeg har, så jeg kan ikke rigtig, jeg er lidt bange, jeg ved ikke, måske noget LOL, det kunne være relevant. Det ved jeg ikke nu, det skal jeg lige have testet, om det kører fint på livestream, eller hvad det gør. Og det er jo også rart nok, faktisk. Skal lige have den der ned nu. Jeg kunne faktisk gå tilbage og købe lidt. Sådan der. Kom nu. Ej, dør ham der. Au. Ah, nu dør jeg sgu. Løb! Forcing, løb! Ej, nederen. Men ja, det er da ikke mit liv som feeder lige nu. 11.59 er udmærket. Og vi havde lidt problemer med nogen, der feedede op i top, tror jeg det var. Ja, stille og roligt. Ej, de er kommet godt efter det. Men altså, jeg synes virkelig, LOL, det er sgu et fascinerende spil. Jeg kan godt lide de her
Se, nu er det 40 minutter, og det er bare intenst hele tiden. Det er også derfor, at jeg tager altså kun en eller to kampe om dagen. Og der er mange af jer, der er rigtig søde og spørger, om jeg vil være med til et spil, når det er. Og det er super fedt, at I gerne vil spille med mig. Men når jeg spiller, så er det normalt en pre-made. Vi er sådan en lille gruppe mennesker, der godt kan lide at spille sammen. Så når der er sådan, man så har sat i sådan en kamp på en team der, så er man sgu rimelig død. Jeg vil godt lige ind og høre noget musik, eller lave noget videoredigering, eller lige falde lidt ned igen. Så det er altså ikke for at være en arrogant røvhul. Det er det ikke. Og jeg skal også prøve at se, om jeg ikke kan finde ud af et eller andet, hvor jeg kan spille sammen med nogen mere, fordi I er så frygtelig søde. Bare det, at I er soppet til mig, det er totalt hyped over. Og i hvert fald de fleste af jer, I var så flinke og søde og rare, smidte nogle søde beskeder til mig i livestreamen. Og det var jeg sagt med glad for. Der var også nogen, der lige hatede det, men det kan man jo ikke. Kom her. Ej! Hvor nederen, mand. Og så tryn din forbandede. Jeg kan ikke have dig. Åh, du er tæt på det der. Hvor har du lige tilbage i leve, mand? 73? Ej, så de har fået den med det samme. Og vi er alle sammen døde, eller hvad? Og lige Sivir. Ej, så skal I lige se mig for røvfuld. Det var ikke meningen. Jeg troede faktisk, det var en god... Men hvis jeg sådan i tænker over, hvorfor... det ser sådan, at det er blå i stedet for grønt. Det er fordi, jeg kører colorblind mode. Og det er simpelthen bare for at prøve det. 30 sekunder, hvorfor skal jeg... Good game, well played. Say thank you to Tryndamere. Ja, den er ikke helt forkert. Men sådan er det altid, den er så overpowered. Men med det her, mit liv som feeder, kan du vist godt kalde det nu, så vil jeg sige tusind tak, fordi I ser med på mine videoer. Og hvis I kan lide den her måde, at jeg deler information ud, så må I endelig se til. Så indtil næste gang.